og velkommen til Tips og Tricks. I dag skal vi afpudse en mørbrad og gøre den klar til at stege helt. Så kig med her. Og så gælder det om ikke at komme for langt ned her, så den deler sig for meget. Sådan der. Den smule fedt, der sidder på bagsiden, lad det endelig sidde. Så kan man enten skære den ud som bøffer derudad, eller gøre den klar til at stege helt. Og der har vi, hvor man altid har den spids. Nogle propper den ind under, men jeg har en lille koppertricks, der gør, at man står og arbejder den op, så det kommer til at være lige tykt over det hele, så man får også et godt stykke ud af spidsen. Sådan der. Så snører vi den 2 gange rundt med snoren her. Og så starter vi nede for den tykke ende, men ikke helt ude for spidsen. Når man kommer ud over det tykke stykke, så strammer man den ikke så meget, så skal den være lidt mere løs. Og så trækker det sig op og bliver fra samme tykkelse. Sådan der. Så er den klar til at komme over og blive brunet og komme i ovnen bagefter. Det her, det er sådan set, hvad der er at svinge på en hel mørbrad. Ud fra de mørbrad, vi forhandler her i mit marked, der er ikke nogen bimørbrad på, det vil sige, det her det er alt, hvad man har at svinge, små 20-30 gram. Ja, så har jeg tændt en pande op, så den er rygende varm, og det er vigtigt, at den er rigtig, virkelig varm. Og så lukker jeg den mørbraden hele vejen rundt på alle sider, for at få en god stegeskorpe. Hvorfor vi lukker giver den en god stegeskorpe, det er fordi, når vi sætter den i ovnen, så når den ikke at få den rigtige stegeskorpe, fordi den ikke skal have så tilpas lang tid. Så er mørbraden færdigbrunet på alle sider, og den er lukket, så ikke at der løber noget saft ud. Så får den lige lidt salt og peber. Og så er den klar til at komme ind i forvarmet ovnen på 250 grader, hvor vi så skruer ned på 200 grader, når vi lukker ovndøren, og så skal den cirka have 25-35 minutter, alt efter tykkelse, med en kernetemperatur på 57-58 grader.